Det er ikke nemt for fire forældre at nå til enighed, når det gælder navngivningen af deres ønskebarn. En sjov del af den her proces i forhold til at være embedsmand, det er at se fire borgmestre, for det er faktisk første gang, jeg prøver det, skal blive enige i et lokale. Det lykkes rigtig godt. Det var omvendt en lidt lang eftermiddag. Fordi at navngive et barn, som er et barn af en skilsmisse, men også et nyt ægteskab, det er altså... Det skulle ikke nemt. Men torsdag aften blev der altså sendt hvid røg ud af skorstenen, da de fire kommuner og beredskabschef Dennis Ottosen sammen kunne præsentere nyt navn og logo for det fælles beredskab. Efter det gamle Østjyllands beredskab gik i opløsning, skal det nye beredskab altså stå i skarpeste opløsning, nemlig 4K. Det nye beredskab kommer til at hedde beredskab 4K, altså de fire kommuner. Greve, vi er i Greve i øjeblikket, så Høje-Taastrup, Ishøj og Vallensbæk. Vi har haft et godt samarbejde i hele planlægningen, de fire kommuner. Og de fire kommuner ligger også tæt sammen, således at det vil være en fordel. Når de skal rykke ud, så er der ikke så langt til det åsted, de skal hen til. Vi er meget glade for det. Vi forventer os meget af det. Jamen det har jo været en lang rejse i forskellige mulige løsninger og forskellige navne. Det vi endte ud med, det var en snak om, hvordan skaber vi et navn, som ikke ret mange kender, og som vi selv kan være med til at sætte en historie bag. Og det blev så til Beredskab 4K. Der var skarp konkurrence på to navne, der var tilbage i puljen. Og der kiggede vi med Beredskab 4K, som er anderledes, som er uden for skiven, som er sjældent set. Og så kan vi selv få lov til at danne. Hvad betyder det så? Man kan jo ikke kalde det sydkystens beredskab, for det siger Høje-Taastrup hører ikke med til sydkysten. Så derfor ledte vi efter sådan noget mere neutralt, og som også sagde noget, og som kunne ligge i sådan et logo, hvor alle fire navne, de fire kommuners navne, kunne komme med. Og det var grunden til, at det endte med at komme til at hedde Beredskab 4K, symboliseret ved de fire kommuner. Ikke rigtig sydkyst, ikke rigtig Vestegn. Selvom det ikke var til at navngive den nye firkløver under én geografisk fællesnævner, er det netop kommunernes tætte placering, som skal sikre det gode harmoniske samarbejde, som ikke lykkedes for Østjyllands beredskab. Ja, men det der er fejret, det gik jo ikke med de otte kommuner. De lå helt nede for Stevns, og så over til Roskilde, og så også her ved Ishøj og Vallensbæk. Men det duer jo ikke. Det viste også, at der var for store afstande og for store kulturforskelle de otte kommuner imellem. Så derfor blev vi det enige om, at vi gik vores veje, og de andre er gået deres veje, som man siger. Altså Høje-Taastrup, Greve, Ishøj og Vallensbæk ligger jo sådan et homogent område tæt på hinanden. Og det har vist sig at være en god idé i hele planlægningsfasen. Kunne vi blive enige om det meget hurtigt, der skulle til at ske. Derfor var det nødvendigt, at vi lavede det nye beredskab. Det, der er sket nu, det er, at vi har fået et mere borgernært beredskab, vi har fået et mere byrådsnært beredskab. Det skulle gerne være sådan, at de fire kommuner, der nu driver det her beredskab fremadrettet, de skal mærke, at vi er til stede, de skal mærke, at vi findes. Det skal gerne være sådan, at vi kan lave et fornuftigt beredskab med en borgernær tilgang og med de midler, der nu er givet. Med navn og logo på plads fortsætter Dennis Ottosen og resten af Beredskab 4K arbejdet med at sikre en gnidningsfri overgang til nytår. Jamen der er rigtig mange ting i at lave et nyt selskab og et nyt beredskab. Det er rigtigt, vi har fået navnet på plads, vi har fået vores logo på plads, og det er blevet super flot. Særligt logoet bliver noget, som man kommer til at se på hjemmesider og på køretøjer osv. Det vi mangler nu, det er at få styr på alt det andet. Vi er stadigvæk i gang med en proces, hvor medarbejderne er ved at flytte væk fra Østjyllands beredskab og hjem til os. Vi er ved at danne os et nyt domicil her i Greve, hvor vi starter med at bo de første tre år. Og så er vi i gang med at få ansat de par medarbejdere, vi mangler for at få organisationen på lige kurs igen. Og selvom Beredskab 4K glæder sig til at gå i drift, er det ikke meningen, at kommunernes borgere skal mærke nogen forskel. Altså jeg håber ikke, at almindelige borgere mærker noget som helst. Fordi når der er ildebrand, så skal det slukkes, og det skal ske hurtigt. Vi skal hurtigt kunne rykke frem. Og vi som byråd kan jo garantere, at det lykkes at komme hurtigt i en udrykning, hvis det skulle være tilfælde. For den almindelige borger mærker ingen forandring på det, der har været før, og så det, der kommer nu. Det er stadigvæk de samme brandfolk, der har de samme fagligheder, der er lige dygtige, som de var før vi kom til. Jeg tror, den største mulighed for at mærke det, det er nok, at vi kommer til at
og være mere tæt på. Vi bliver mere lokale. Der sker mange af det, når man bliver en stor enhed, så kommer man langt fra borgeren. Vi vil gerne være tæt på. Vi vil gerne være tæt på vores kommuner. Med samme gode brandfolk under nyt navn og nyt logo, kan beredskabschefen altså forsikre, at brandbilen stadig kommer, når kalenderen siger 2020. På gaden, helt roligt, der kommer ikke til at ske de store forandringer. Vi kommer til at se et løft på det faglige på den lange bane.